Hej så alle sammen, og velkommen til den her video. I dag så skal jeg lave en vlog, fordi at i dag der skal jeg simpelthen til City Boys koncert igen sammen med Julie. Og det bliver en mega spændende dag. Og lige nu så er jeg på vej i skole, jeg har faktisk lidt travlt. Jeg tænker, at vi egentlig bare ses til senere på dagen. Hej. Jeg vlogger. Hej. Nå, nu har vi 12 prioritær. Åh, jeg skal op med en hækken. Og ja, vi har egentlig bare 12 prioritær. Vi har haft dansk og geografi. Og nu skal vi til at læse. Og ja, jeg tror bare, vi ses, ikke? Vi er inde på Gimle Restaurant, og der er virkelig lidt mennesker, der er kommet. Og vi siger, det var, at de kom lige for os, og det var sådan, at hvis vi kom 2 minutter før, eller sådan noget, så havde vi set dem. Og jo, så har vi 2, der rigtig godt gider at være med, så sig hej. Nu er vi, nu står vi i køen, og det regner mega meget, og vi har fået ind her, og vi har fået en mega god plads i køen. Yeah. Jeg tror, vi kommer til at stå omkring sådan en anden række, måske. Yeah. Men og helst til midten. Fordi jeg nu ryger min telefon. Hej! Nå, vi står herinde lige nu, og vi står på sådan en tredje række. Vi står mega godt, vi står lige for, vi står lige midt i. Nå, jul synes jeg lidt ikke, altså. Ja, vi ses.
Så vi i kø til, at vi skal hen og have taget billede og billede. Nå, vi er lige kommet ud, og vi sidder udenfor og venter på en Julies mor, og vi har fucking lige mødt dem. Ja, vi fik taget billeder med dem, og de var så søde. De var så fucking søde, og de krammer så godt. Og vi fik også taget billede med Page 4, det er det, du har sagt. Jo, det har jeg sagt. Jeg har sagt det. Og de krammer så fucking godt, og efter vi havde fået et kram, så sagde de bare stærkt. Og så kunne vi godt så gå ud nu. Så sidder vi så, og det kan faktisk være, at de kommer ud af døren, imens vi sidder og venter på Julies mor, så det kan være, vi møder dem igen. Vi håber. Der er munke. Og der er han der for os. Og så har han faktisk to og... Hej! Vi ses i morgen, altså! Vi ses i morgen! Halløj! Nu er jeg kommet hjem. Det er faktisk blevet dagen efter. Jeg har glemt at simpelthen at slutte vloggen af i går. Mig og Julie, vi kom egentlig bare hjem, og så snakkede vi med mine forældre omkring, hvor glade vi var. Vi var helt op at køre, fordi det var bare virkelig det bedste show. Lysshowet, det var on point. De havde lavet mousse, og ej, de var virkelig, virkelig gode. Og vi lagde os egentlig bare til at sove efter det, så jeg tænkte lige, at vi gad runde vloggen af nu. Så hvis I kunne lide den, så må I meget gerne like, kommentere eller abonnere. Og hvis I kunne tænke jer at se lidt mere til mig, så hedder jeg Nadia Slot alle steder. Og så håber jeg super, super meget, at vi ses i min næste video. Hej hej!